Hey YouTube, Game Guinness her. I dag vil jeg lave det er et seeds til Minecraft. Til Flatland. Ja. Så seedet vil være i description. Så kommer det her. Men jeg har bare lige sat bonus test på, det ved jeg ikke hvorfor. Men så, det er, det er fordi, at der er 2 blacksmiths lige ved siden af hinanden. Og herinde er der en iron pickaxe, æble, 4 æbler, 4 saplings. Og en grim menneske. Nå. Og så herinde er der og 2 diamonds, en iron gem, iron chestplate, 3 æble, 3 sapling, brød, obsidian, jernpickaxe igen. Ja. Øhm, det var det var bare en lille kort video med seeds for Minecraft. Jeg håber I nød videoen. I kan skrive i kommentaren, hvis I skal lave flere med de her seeds. Ja, så bare godt. Ses.